I
equipment? Yeah. Was aus, hätte ich wieder zwei Wege an. Mal, mal. Six. Six to twelve. Vier. Det er for hekset, det bor her. Ja, det har faktisk det er måske godt spil på det. Det er ham, der ser mig. Det er dejligt, bror. Nej, til sig. Du er først, kaffe og... Yeah.
Right, just eat. Just eat. Six, eh? No. Six? I
muligt. Thank you.
20. Yeah, 6.24 til toppen. 24 til toppen. 6. 4 til sten. 12. 4 til sten. Yeah, 16. 4 is top. 8. 12. Yeah, 12. 16. 18. Yeah, 0. 6 is you. Yeah, 0. 32. 38. Yeah. Yeah. 24. 6 of 5. 56.
chances. Order chances, Tom. Order chances. Nej, gør en tvivl. Vi kommer sådan op ah, til rummet. Okay. Støj. Forstil. Jamen, det kan ikke være noget. Nej, det tænker jeg nu. Og så ret igennem. Ja, Karlland, de står ikke. Det skal bare lade være skilten så tynd. Så den røde ryger hul. Det skal være tyndere. Så var den ikke røget.
What's your state? And that call next week, three minutes. Jesus. Sweet story. That's what you do. Well, I'll call you out, eh? Yeah, thank you. Six is all. You just stay. You just stay. That's it, it's all. Six. Four. Size. Vierty. Vierty. Vierty, stop.
like se. Start the time.
hestetårn. Idiot. Hest. Og du skal bare tie stille. 6. Short. Want to get 2? 16. 18. 14. Er 16, ikke? Ja, 16, ja. Og hvad var der? 22. 2. Kommer der. Udlæg. Chance er udlæg. Hvad er det, du siger igen? Åh, det er da kun 64 stykker, altså han er ude. Nej. Det er bare en lidt sær, det er bare en lidt sær. Ser du? Det var også bare det, jeg havde set. 4. 5. 10. 16, ikke? Og du bliver op. 1. Det er jo ikke meget, det kunne. 2. De sidste 8 skal faktisk bare, ja. Ja. Tak for kampen. Det er 8. Ja. Og vi er da 2 år, det er jo spændt uafgjort.